Ja, velkommen til frikadellebrygning. Det jeg vil med den her film, det er at vise, hvordan jeg brygger øl. Der er mange måder at brygge øl på. Jeg har også brygget øl på mange måder, men det jeg kalder frikadellebrygning, det går ud på at få så meget tid til at hygge sig og slappe af og drikke øl imens, i stedet for at stå og måle og veje. Det er lidt ligesom når man laver frikadeller. Der er ikke rigtig nogen husmødre, der har en opskrift på frikadeller. De ved bare, hvordan man gør det. Og jeg prøver at gøre det lidt på samme måde, og det vil jeg så prøve at vise med den her film. Det første, man skal gøre, når man brygger øl, det er at få sat en gryde vand over. Det er altid det, man venter på. Det er, at vandet skal koge. Så det er bare med at få det gjort. Jeg har sat 16 liter over her, til det, jeg har tænkt mig at lave nu. Men lige så snart vandet er sat over, så kan man hente sig en øl. Yes. Det jeg gør, når jeg brygger øl, det er, at jeg tager, når jeg skal lave en opskrift, det er, at jeg tager udgangspunkt i sådan en målbærer her, jeg har. Det er nok omkring lidt over en liter, vil jeg tro. Og så gør jeg altid det, jeg tager udgangspunkt i, at jeg vil have 10 mål af det her. Stort set uanset, hvad det er for en opskrift, jeg vil lave, hvad for en øl, jeg vil lave, så tager jeg udgangspunkt i 10 mål, fordi det giver en alkoholstyrke, jeg godt kan lide. Det bliver ret stærkt øl, det bliver 8-9%, men det har jo sin fordel. Man skal ikke ud og tisse hele tiden. Ens venner kan ikke lige tømme sådan en fustage på et øjeblik og ikke huske, hvad de har drukket dagen efter alligevel. Og hvis man nu synes, sådan en øl på 4,5%, der ikke smager ret meget af den bedste, så kan man gå ned og købe den for 2 kroner i alt. Så jeg går ind for, at man skal lave noget stærkt øl. Og den øl, vi har snakket om at brygge nu, det er en triple. Det er det vigtigste. Det er gæren. Jeg har 2 gær her. Man kan bruge mange forskellige. T58 eller Belgian Ale Yeast. De er begge 2 gode til en triple. Nu må se, hvad for en der kommer i. Så har jeg noget humle. 2 poser af 50 gram. Det er det, jeg synes, der skal i. Så plejer man at komme lidt sukker i triple, og jeg har altså noget honning her. Jeg skal nok have fat i lidt mere, kan jeg se, der er ikke så meget i den bøtte. Og så har jeg her 9 mål pilsnermalt. Man kan også bruge pælmalt, nu har jeg brugt pilsnermalt. Og så fordi jeg godt kan lide skub, så det sidste mål, det vil jeg altså tage 2 forskellige slags malt. Jeg vil tage noget hvedemalt, fordi jeg synes, at hvedeøl har sådan en dejlig skum. Og så vil jeg tage noget, det der hedder Cara Foam. Det er en karamelmalt, og foam betyder skum. Der skal vi bare have sådan 2 håndfulde her. Det er det, jeg måler i. Kander eller håndfulde. Det var det 10. Så er vi faktisk klar til næste trin. Det næste, man skal, det er, at man skal have kværnet sin malt. Og i dag så kværner vi direkte ned i gryden, fordi så sparer vi lidt opvask. Og vi har altså kommet malten herop. Jeg vil sige, det her det er det eneste af mine brygtrin, jeg ikke rigtig har fået optimeret på. Det er blevet langsommere. Den her kværn er ikke særlig hurtig. Til gengæld så er det rigtig god med 3 valser, og jeg har en kæmpe stor boremaskine. Man skal altså passe lidt på, den kan rive en finger af, den her. Det har den faktisk gjort. Heldigvis ikke en af mine. Men man kværner malten, og med den her maskine, der skal man faktisk bare køre så stille og roligt som muligt. Og så... Og det var de 3 vigtigste ting, man skal huske, når man skal brygge øl. Nu er vi klar til at få hældt vand på vores malt. Og vandet skal helst have en temperatur på 78 grader. Man kan lige justere med lidt vand fra en kogekedel, hvis man synes, det er for tykt.
Man kan ikke gøre noget, hvis det er for tyndt, det skal man lige huske. Men det skal sådan have konsistens som lidt tynd havregrød. Låg på mæskegryden, så der ikke får alle mulige mærkelige fluer i. Og så skal det stå og mæske i en time, siger man. Af pædagogisk årsager, så har jeg sat et æggeur til. Jeg plejer faktisk bare at bruge det almindelige ur. Og så er det vist tid til morgenmad. Mens malten står og mæsker, så skal man huske at sætte en ny gryde vand over. Det er bare 16 liter, jeg har sat til for fuld smæk her. Det skal vi nemlig bruge lige om lidt. Yes, nu skal vi bruge et sikar. Læg mærke til, der er en taphane på, der står på lukket. Der er en falsk bund i, der er lavet af metal, fordi det er en af de smarte. Vi sætter den her. Så tager vi vores gryde, der jo har stået en time nu. Og så hælder vi simpelthen det hele op i. Kan I huske vores gryde, vi satte til at koge? Den har lige stået og pluppet ud over det hele her. Det skal vi så have ned. Først så tager vi lige og skyller gryden. Så hælder vi resten ned her. Huit. Så tager vi lige smøger en gang. Pas nu på, det er kogende. Så skyller vi gryden. Når vi så har gjort det, så vil vi have låg på, så der ikke går dyr i. Så er vi klar til det, man faktisk kalder no sparge. Det vil sige, at vi sparger ikke. Vi tager bare tapper det hele af. Vi lader det lige stå 10 minutter og sætte sig. Og så tapper vi. 10 minutter, det er lige nok til at hente en øl. Nu har vores vand og vores mæsk stået i 10 minutter og lige sat sig. Og jeg har sat gryden ned under. Og så er det sådan set bare at åbne for hanen og lade det løbe. Nu har det stået og løbet lidt og har skiftet farve fra morgenurin til noget, der minder en lille smule mere om øl. Så tager vi lige og slukker, og så hælder vi det lige retur. Ja, jeg kalder det no sparge, men altså morgenurin, det er jeg aldrig gjort noget for tørsten. Så retur med det, og så åbner vi for hanen igen. Nu har jeg stoppet her, fordi gryden er faktisk lidt over halv fuld. Den måtte godt kun have været halv fuld. Se, der er stadigvæk masser tilbage, men jeg vil have gryden over at koge. Så står gryden her til kogning med cirka halv fuld. Og så har jeg en kande her, vi sætter over. Og så tapper vi resten ned i kanden, lige så stille og roligt. Sådan der. Se her. Nu kan I se, hvorfor jeg ikke fyldte gryden mere i gryden end det. Når kogningen går i gang, så begynder urten at skumme helt vildt. Det er faktisk urenheder, men bare roligt. De skal nok falde til bunds, når de lige har stået lidt. Men nu er det faktisk tid til humlen. Jeg har som sagt tidligere 100 gram humle, fordelt på 2 poser 50 gram. Det første vi skal have i, det er det man kalder bitterhumlen. Og der er jeg simpelthen tænkt mig bare at komme 50 gram i. Det er ikke en speciel bitterhumle, 7,8%, men det går nok. De første 50 gram humle, de ryger i her. Husk at få det hele ud af posen. Så sætter vi et ur her til 50 minutter. Så skal næste portion humle i. Her er det urt, som vi ikke tappede af før. Det kan vi sætte ud nu, der er blevet mere ro på kogningen. Der er ikke så meget skum. Det er sunket til bunds. Så tilsætter vi det, så vil det skumme lidt igen, når det går i kog.
Vi har jo altså stadigvæk næsten 50 minutter, så er det jo tid til en øl. Se, nu er cirka halvdelen af kogetiden gået, og så vil jeg have min chiller her op i urten. Den skal lige koge med. Den behøver ikke koge med i andet end et par minutter, men det tager lige. Kogningen går lige af, så den skal lige være der, før der kommer bål på igen. Så skal man også huske at tilsætte honningen. Det kan jeg lige så godt gøre nu her, samtidig med chilleren. Så det vil jeg lige få gjort. Men det kræver altså 2 hænder, så jeg slukker lige for kameraet. Så er honningen tilsat. Jeg besluttede, at sådan 2 halve glas, det var nok. Så der er lige lidt mere end et glas honning i. Jeg er gået hen i køkkenet for lige at vise næste trin i ølbrygningen. Vores kogning af humle er næsten færdig. Så det vi skal nu, det er, at vi skal have desinficeret vores ting. Jeg har altså sat det her ind i opvaskemaskinen for lige at vise, at det selvfølgelig skal være rent. Og jeg altså har en opvaskemaskine, der kan tage en hel gærspand, hvis man lige husker at tage overkurven ud, ikke? Så den skal altså lige desinficeres, og jeg bruger bare kogende vand. Det skal vi lige have. Så koger vores elkedel, og så skal vi have alle de ting, der skal være i kontakt med grønøllet, kalder man, eller urten kalder man det. Dem skal vi altså have desinficeret, og der skal vi altså vores gærvar proppe ned i spanden. Den her lille gummidub. Så har vi den her si, som skal bruges til at få humlen fra, når den er kogt færdig. Og så skal vi selvfølgelig have låget desinficeret også. Det gør jeg simpelthen bare ved at hælde det kogende vand ned i spanden. Sådan der. Så sætter jeg simpelthen låget på. Og så vil jeg ryste spanden, altså vende den på hovedet, sådan så alting indeni kommer i kontakt med det kogende vand. Det kræver altså 2 hænder, så jeg slukker lige. Så er alt inde i spanden, hele spanden, været i berøring med kogende vand. Det er desinficeret, jeg hældte det kogende vand ud. Nu står den bare og venter på, at kogningen er slut. Og så kan vi jo lige nå en... Se, lige om lidt så ringer uret. Det er fordi, der er gået 50 minutter. Og vores bitterhumle skulle egentlig koge en time. Men vores aromahumler skal jo også i. Og det man kalder smagshumle, det plejer man at koge 10 minutter. Så derfor når uret ringer, og der er gået 50 minutter, så skal smagshumlen i. Og til allersidst, det sidste minut, der skal vi have dufthumle i. Det er derfor, jeg har taget et glas, en saks og den anden pose humle her. Og I kan se, det hedder Sibilla og har 7%. Det er meget tæt på den anden, men altså, det plejer at gå meget godt med den her Sibilla. Jeg deler den lige i 2 portioner. Så er der 2 portioner humle, halvdelen i posen, den anden halvdel her i glasset. Det smider vi ned i, fordi nu bipper uret. Plup. Det var vores smagshumle. Og så er det bare at vente 9 minutter. Okay. Uret står på 9 minutter, og vi starter det igen. Se, nu er vi på sidste minut. Og det betyder, at det har altså næsten kogt i 59 minutter nu. Vi siger de sidste par sekunder. Det er pyt med det. Vi kommer den sidste portion humle i. Dufthumlen. Og så skal man slukke. Og så vil vi altså godt have hele balladen ind i køkkenet. Så bliver jeg lige nødt til at slukke. Se, nu står gryden herinde i køkkenet på kanten af vasken. Og chilleren er sluttet til. Så tænder vi simpelthen for det kolde vand. Og så sker der det, fordi det er en kobberspiral, at det kolde vand bliver varmet op ned i gryden og køler øllet af. Det er bare at vente længe nok. Så sker det af sig selv. Og det betyder jo så, at vi har tid til en øl.
Nu har det stået et stykke tid. Det føles stadigvæk rimelig varmt udenpå, men man kan uden problemer lave lillefingertrækket. Det er under kropstemperatur, så jeg synes, vi siger, at køllingen er færdig. Vi skal have det over i gasspanden. Det skal jeg lige gøre klar. Så er gasspanden klar. Den står tom, uden vand, med sigten ovenpå. Gærrør og låg, og det ligger klar og er desinficeret. Her er den her gryde, og jeg vil jo sige, sådan en emissionstiller, den kan gå i opvaskemaskinen. Tag den. Modstrømskøler, folk og pladekøler, freaks. Det er emissionstiller, det er vejen fra. Nå, vi skal have urten ned i gasspanden. Så er urten hældt over. Det sidste skal lige dryppe gennem sigten. Jeg har gæren klar her. Det blev M41. Den drysser vi bare ned oveni. Sådan. Så skal vi have sigten op, låg på, gummiproppen i, gærlåsen oveni, så er vi færdige. Sådan. Det sidste vi lige skal tjekke, det er om der er vand nok i gærlåsen, og der er altså lige lidt for lidt i. Den skal sådan være fyldt halvt op, de der bobler der, så der er altså smuttet en del ud. Det ordner jeg lige off-cam. Det store spørgsmål er altid, hvilken temperatur skal det stå ved? Mit svar er altid stuetemperatur. Her står vores triple, øvet sammen med en Double Imperial Stout, der venter på at komme på fad. Og der skal den så stå en lille måneds tid. Så kigger vi til den. Slut herfra. Ja, det var så frikadellebrygning. Skål!